Ikke så meget at sige til, at stemningen er god. Vi præsenterer holdet ude fra Vesterbro. Du ved da godt, det er reggae-stilen, som der favner. Derfor jeg sender stor respekt og skud ud til københavneren. I fuld effekt, vi ligger det tæt. Kaka, stor respekt, jeg sender det videre med en check. Natasha sagde det, nu siger vi det igen. Fuld respekt til det danske reggae-legacy. Velkommen til det gamle pumpehus, hvor vi er inde til Natasha Memorial. Det er 10 plus år siden hun døde. Alle byens reggae-spidser plus Anthony B. og en Sister Nancy fra udlandet spiller. Men dem vi skal tale med, det er Karen, som var den ene halvdel af Karen og Natasha, No Name Requested. Vi møder også hendes mor, og så skal vi også tale med farfar fra Big Stock Sound System, som der på deres nummer fra havnen udgav Natasha på dansk. Kom, lad os gå ind og høre dem. Karen Mukuba. Ja. Yeah. No Name Requested. Ja. Yeah. Er det rigtigt? Jo, det er det. Det er derfra. Præcis. Og altså, det er jo en speciel anledning, at vi er her. Ja. Hey, Boris, du siger No Name Requested. Lige da du sagde det, ikke? Så fik jeg sådan en flashback til, at du tog billeder af os. Det var det. Kan du huske det? Ja, ja. Ja, selvfølgelig kan du huske det. Ja, det var bare det, jeg lige fik. Og det var en lang dag, og det var en fed dag. Og jeg har, de billeder er meget kære. Jeg har meget kære. Anyway. Boys! Nej, det er godt. Hey, men, nu kommer Natashas mor også. Oh. Nå, ja. Vi sidder med Natashas mor. Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Kirstine. Kirstine. Det gamle dansk navn. Ja. Ja. Og det vil så sige, at du må jo så være den danske del af Natasha, ikke? Det er lige præcis, Natasha, ja. Ikke? Det er mig, der har opdraget hende. Så det kan man godt sige. Og hvor, og hvor er det faren? Faren er fra Sudan, ikke? Fra Sudan, ja. Og der har han jo boet siden de sidste 40 år, stort set. Så, men Natasha har jo besøgt ham som den venlige og rare pige, hun var. Så har hun besøgt sin far et par gange i Sudan, og hun elskede varmen og så alt det der. Okay. Men ellers så har hun haft sin karriere her i København og Danmark og Jamaica. Men det var karrieren jo stod først fart lige inden hun døde, virkelig, ikke? Nej. Hun startede, da hun var 13 år. Så hun har haft en lang tid til at komme frem til det, hun gjorde, ikke? Men det ved folk, at jo, nogen i branchen ved jo godt, at hun var fremme der som 13-14-årig. Men den store, brede danske befolkning vidste selvfølgelig ikke, før hun døde, og hun lavede nogle hits, som var fantastiske. Ikke? En sjov historie var, at da Natasha kom ind i vores skole, 2 klasser under mig, hun kom ind i 4. klasse, jeg gik i 6. Så var der ikke rigtig nogen, der sådan, hun var meget anonym pige, ikke? Og så en dag, så skulle der være udklædningsfest, sådan en faste lounge-fest på skolen. Og så havde de der piger fra hendes klasse givet hende sådan en makeover, hvor hun var blevet sådan helt med netstrømper og fræk tøj og læbestift, og hun har tuperet håret og sådan, ikke? Så alle stod sådan, da hun gik, hvem fanden er det? Hende havde vi ikke lagt mærke til de sidste 3 uger, vel? Så var det den nye pige, Natasha. Og så begyndte vi ellers bare at hænge ud og ryge fede og pjekke fra skole og... Der var ikke noget musik i det dengang, andet end vi hørte musik, men hun gjorde faktisk, hun startede også meget før mig. Hvordan mødes I? Altså, det må meget Natasha mødes. Ja. Vi mødes på Ringefestivalen. På Ringefestivalen? Yes. Hvornår vi... Det her var i 1989. 89? Og, yes. Og hvor gammel er Natasha, I? Jeg mener, Natasha var 13, jeg var 16. Du er lidt ældre. Ja, jeg er ældre. Okay. Jeg er faktisk nærmest... Måske var hun 14 faktisk, fordi jeg er halvandet år ældre end hende. Okay. Men anyway, hun var ikke til at tage fejl af. Altså, hun var sådan en type, hun kom med sine dreadlocks, og hun havde perler i håret, hun havde konkylier i håret, hun havde lige fået en næsering, og det var ret særligt, fordi det var sådan lidt, wow, du har fået en, du er 14 år, og du har fået en næsering. Og har du fået lov af det af din mor, for eksempel? Men Natasha, det var sådan noget, hun gjorde, det klædte hende. Og
Hun havde bare en viljestyrke. Så det, på den måde var hun var meget nem sådan at... Og der mødes I så? Der mødes vi der. Og hvad så? Hun laver I musik på det tidspunkt? Nogen nej, det gør vi så ikke. Fordi på Ringe Festival er det bare sådan noget, hej hej, hvordan går det? Hvor er du sej? Og jeg er sej. Og så flyttede jeg til København. Og så begynder jeg at tage i byen i København. Til blandt andet Babu. Ja. Og så, ja, lige præcis. Om lørdagen er der noget reggae, om, eller nej, noget hiphop om lørdagen. Og Natasha kommer på Babu, og det er der, vi ligesom connecter igen. Efter den Ringe Festival, hvor vi, hvor vi udvekslede telefonnummer og fandt ud af, at vi synes, ja, at vi var cool. Vi svingede. Ja. Og så No Name Request, det. Ja, hvad tænker du om det? Jamen, det starter i det. Altså No Name Request, det starter, fordi at hun netop optræder på Babu, hvor jeg ser hende. Ja. Og hvor hun er bare mega fed, og så hvad hedder det... finder ved, at vi skal lave det her band, men i virkeligheden er det bare mig og hende. Ja. Og jeg kalder mig Zambone, og hun kalder sig Sister Livingstone. Okay, og så rimede det, så er det mega fedt. Og så spiller vi til sådan et hip-hop-arrangement også op i huset. Det samme sted, hvor Babu bliver holdt. Ja. Reggae-festivalerne, eller reggae-festerne. Jeg ved ikke. Jeg føler rigtig, at jeg er på nu, så jeg bliver nødt til at tale. Ja, men du er også på, men du er på hvor? Du er en lille station. Det er jo Vesterbro Lokal TV, så du skal ikke være for tjekket. Du må ikke være for tjekket. Ja, lige præcis. Og det er fordi, jeg prøver at være tjekket. For sidste gang, du interviewede mig, der var jeg mega stiv, og jeg er ved at blive mega stiv lige nu. Nej, men prøv at høre. Vi spiller der, og så er der en, der hedder Niels Turbo. Turbo Niels. Og lige om lidt er der podcast på, jeg ved ikke om jeg reklamerer på det på Vesterbro TV, men P3 laver noget podcast om hiphoppens historie. Uh-huh. Og Natasha og jeg, vi får ligesom en sektion, og det kommer her i starten af juli. Anyway, på grund af blandt andet Niels Turbo, som var faktisk ham, der ligesom gjorde, at mig og Natasha fik noget system i vores sange og hvad vi skulle med vores karriere og bla bla bla. Niels Turbo, han var sådan en, der var... Han arbejdede for noget, der hedder Klub 47. Og Klub 47... Det er sådan noget ungdomsnød. Det var sådan noget ungdomsnød. Rammer, altså. Lige præcis. Og måske det eneste sted i Danmark, hvor der var et øvelokal med DJ, altså to pladespillere og en mixer. Det er sådan Disneyland After Dark. Altså, det var nærmest Disneyland, de havde jo deres trommesæt. Men det var også derude. Men det var faktisk derude, fordi det var alt andet, der blev spillet. Det var hardcore rock. Ja. Og vi kunne ikke følge med, og vi synes bare, at de der rockfolk var lidt mærkelige. Ja, ja. Anyway, så havde vi det her øvelokale, og vi fik spillet. Og Niels, han fik os med på et show, Queen Latifah, hvor vi skulle opvarme. Så vi gik ud af folkeskolen, så stopper klikken lidt. Og man rykker videre, nogen tager på efterskole, og jeg tog på gymnasie. Og så vi ikke så meget til hinanden, vi skal lave nogle nye liv og alt muligt. Og så møder jeg hende... altså efter gymnasiet begyndte jeg at spille trommer og begyndte at interessere mig at spille med de her rødder der, så lavede reggae og sådan noget, ikke? Og så møder jeg hende til et arrangement, som er noget, der hedder Strictly Underground ude på staden, hvor vi tog op foran ham der nazi-John i Greve. Han havde sådan en nazistborg, og vi kørte en lastbil op med et band og jammet, og et andet bus med et eller andet 100 demonstranter, der stod og råbte fuck dig, Johnny, og vi spillede så musik jammet, og så kom hun op, og hende og Karen, og jeg var sådan, svedet, nu kan hun også se, at jeg også er blevet hooked på det her pis, ikke? Og så havde jeg noget med at byde med, og så kunne vi mødes igen på en ny måde, og skæbnen gjorde, at hun havde et studie, der lå 2 minutters gang ude på Islands Brygge, lige ved sådan af hende, ja. Hvor altså, hun kunne seriøst gå ned af sin trappe, og så gå 2 gader, og så var hun hjemme hos mig. Og så var det jo ligesom, at jeg skulle sådan lokke hende, overbevise hende om, at jeg var også god til det der reggae-musik. Ikke? Og det var fedt, fordi så gav jeg bare alt ind på det, at hun var en, jeg helst ville lave musik med og sådan noget. Og så havde vi en masse gode år, hvor vi var sammen tykt og tyndt som et hold. Ikke? Mig og hende, det var bare... Vi tog til Jamaica sammen, og vi lavede alt muligt fedt. Jeg spillede klaver, men ikke da, altså det var i mine unge dage. Min mormor var pianist, så hun havde jo
Så jeg havde lært at spille klaver, men vi havde ikke klaver, men Natasha gad ikke spille på det der. Hun prøvede det. Men jeg tror det også, det var min pladesamling, der inspirerede hende, fordi der var... Jeg havde elsket reggae af en eller anden grund. Jeg faldt for den rytme, der var i reggae, ikke? Så jeg havde reggae-plader. Et eller andet sted, så synes jeg, fordi jeg godt husker alt den der tid der. Og så tænker jeg, at det I så kommer ud med et dansksproget reggae-album, og jeg har hørt i medier også dengang, at I jo slet ikke regnede med, at det ville blive sådan noget med tjener penge på noget græs, og det blev sunget på i 4. klasse på folkeskolerne, ikke? Overhovedet ikke. Altså, hvor voldsom impact det havde. Og at hun så havde lavet engelsksproget, men det er først der, da hun synger på jeres... Og siger hun, det kan gøres, man kan gøre det på dansk. Ja. Oh my fucking god. Der kunne man jo bare høre, at det bare brager igennem, og det er ligesom nærmest starter et ny ting i dansk reggae. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Og det er måske jeres nummer, men det da hun kommer ind på det her... Der ser man bare... Ja. Der var ikke en, når vi var ude at spille de der koncerter, vi spillede Roskilde og nogle forskellige koncerter, og når hun kom på scenen, så var det altid det største bifald i løbet af... Du kunne også se det i aften, vi spillede Cigar og Kaka kom ind, og der var ingen tvivl om, at det største bifald, det er det stykke i hendes lille vers, ikke? Men Natasha, hun hørte, at det kunne lade sig gøre nu, at man kunne faktisk godt gøre det fedt på dans. Det var hun meget i tvivl om, ikke? Og... Men vi lavede det jo kun i starten, fordi at vi ville smadre de andre sound systems. Det var ikke fordi vi ville ud til her fra Danmark. Vi ville bare være de bedste til reggae i miljøet. Og det betød at hvis vi har Natasha som vores hemmelige våben, vi vil bare stå og spille plader, og så kan vi have Natasha på mic'en, og så har vi vundet krigen. Men så Natasha, hun var så lidt okay, men hun vil måske lidt også med de andre, og nogle af de andre sounds, og så var vi så lidt, okay, hvis hun hopper rundt, så må vi gøre noget selv. Og så lavede vi vores egne tekster, bare for at vi kunne vinde over de andre DJ's, ikke? Og så fandt vi jo lige pludselig, at det var meget større end bare at spille ned på Robert Up. Det var jo kæmpestort, lige pludselig står vi fandme på... spiller for en 10.000 vis af mennesker, ikke? alle kendte jer. Ja, lige fra det, og det gik virkelig hurtigt. Ja, ja. Det gik så hurtigt. Og det var noget med røg. Det var noget med staden, og noget med røg, og noget med... Det var virkelig fedt. Og så var det... Vi var ikke klar til det. Vi var bare nogle unge drenge, der røg fede, og vi vidste slet ikke, hvordan vi skulle gøre med al den succes der. Så der gik også kun 3 år, så var vi gået i opløsning. Det er jo faktisk bare virkelig et... et lille ungdomsoprør, I havde gang i, ikke med at hoppe af hamsterhjulet og det var det. Og Dwayne, han er også tit stå og råbte sådan noget, fuck Dansk Folkeparti, og der var sådan en, men der er sådan en følelse af at være rebeller, uden altså vi gjorde jo ikke rigtig noget, og vi var jo ikke sådan konkret i nogen ting, men der var ingen, der var i tvivl om, at vi mente noget socialt og noget, vi havde lyst til en lille rebel-ting, ikke? Men det er også nogle gange det der med, at man føler bare, at det at ryge en fed af en oprør mod systemet, det er det jo i virkeligheden ikke. Man rykker ikke noget, og det vil jeg så også sige, det der, vi sad også ude på månefiskerne og røg fede og snakkede og alt muligt. Der sker ikke super meget ved det, men der var ikke nogen tvivl om, vi repræsenterede en alternativ til det hele etablerede. Vi var lidt mere flippet, og vi var sådan nogle stenerdreng, der røg fede. Og hvad nu? Jamen nu... Du får det til at lyde som om, at det var dengang, og noget af mellemleder Kaj med hul i ørerne. Nej, men det er vi jo ikke. Vi er jo stadigvæk sådan der, ikke? Men vi er jo heller ikke sådan blå og tror, at bare vi ryger fede, så forandrer verden sig. Altså, det har jeg jo også fundet ud af. Vi er jo alle sammen også stoppet med at ryge fede og sådan noget, ikke? Fordi det er også... Du sagde et big stock druksystem, eller hvad snakker du? Det kan jeg huske, du sagde engang. Jamen, det har jeg også. Altså, ja, vi har kæmpet... Vi har vores... De der ting er jo også... Man skal jo passe på med alt, hvad man indtager, som ikke er grøntsager, ikke? Altså, og alt sprut og alt røg og alt muligt, det bliver for meget, hvis du ikke har respekt for det, ikke? Så vi stoppede med at ryge, for eksempel. Jeg fik en kæmpe hashpsykose. Kæmpe, altså helt vildt. Det betyder, at jeg bliver sindssyg. Jeg har ikke røget i 10 år, fordi jeg tør simpelthen, ikke? Det var det vildeste 2 måneder i mit liv, hvor jeg ikke kunne fungere, ikke? Og jeg har kæmpet med min druk og alt muligt. Så det der med, at man tror, at bare man sidder og ryger fede og siger, fuck systemet, så sker der et eller andet, det gør der altså bare ikke.
det, der skal også lidt handling bag, ikke? Men vi var måske det der, det man kan sige, vi var et forbillede eller en rollemodeller for nogle børn, der tænker, vi må godt være de flippede. Vi må godt have været syret oven i hovedet og sige mærkelige ting og opfinde vores egen ord. Og, vi behøver ikke være sådan der. Og det synes jeg er fint. Jeg synes, alle skal have en mulighed for at vælge på hylden af rollemodeller. Ja, ja. Hvad du vil være, ikke? Ja. Du er kun 17 år, da hun dør. Men I kender godt hinanden. Ja, det gør vi. Jeg lærte den at kende, der var 14, tror jeg, tilbage i 2005. For alle år, som er personligt, ikke? Gennem koncerter på Loppen. Hørte hun da godt synge, sådan så er I ligesom var slægtet? Ja, altså det er faktisk, nu sidder vi her på Pumpehuset i aften, hun havde mig faktisk på, det 11 år siden nu, på hendes sidste koncert i København, inden hun døde. Og hendes sidste koncert, faktisk inden hun døde. Hvad hedder det? Det var her på Pumpehuset, hvor jeg var 16 år gammel eller sådan noget. Hvad hedder det? Hvor vi sad så havde hun hed mig op på scenen, stod og spillede, rappede, haft det kæmpe grineren. Og så sad vi faktisk lige herinde i lokalet på siden af. Og så havde snakket. Jeg sad og sagde til hende, at det var en once in a lifetime, hvor det var den sygeste oplevelse, og Bum Bum havde været oppe og synge, og rap hendes vers op med hovedet, og fået hende til at sidde ned på knæ og tage sig til hovedet sådan helt ekstra. Det er jo sådan, kan man sige, det er ret sejt, ligesom man kan sige. Man har fået Natasha sådan helt ned. Og, hvad hedder det? Og så var jeg sådan, det once in a lifetime, kæmpe sved, så videre, videre. Og så var hun sådan, nej, ved du, jeg skal lige hurtigt til Jamaica. Og så kommer jeg tilbage igen, og så skal vi lave noget fucking fed musik, og vi skal lave nogle fede ting. Det her er bare starten. Glæder dig til det. Det bliver sindssygt. Jeg skulle bare lige hurtigt til Jamaica, som hun sagde. Ja. Vi anede jo ikke, hvor hurtigt tingene går. Nej. Går og time frying. Det aner man ikke. Og det var smukt. Det var et eventyr. Ja. Fordi, prøv at høre, det ville være det sørgeligste eventyr, hvis hun ikke havde nået 10 år efter. Er Pumpehuset fuld af mennesker, der bare står og elsker hende. Er det ikke sindssygt? Det er stort. Ja. Det er kæmpestort. Så hendes ånd lever videre, hendes grav, der ligger, der er tændt lys hver dag, og der ligger nye ting og sådan. Men kan du gøre en ting her til sidst her, fordi det vil jeg synes er fedt. Du ved, Big Stop, kan du sige et vers, som du synes fanger eller noget? Hvad det er, du har du selv synes, at Big Stock har bidraget til? Ja, altså et af vores, altså et af Natashas vers, eller et af vores vers? Det kan være dit, eller Natashas, okay. Eller hvordan? Hvad altså synes, jeg kan fortælle, at Natasha, hun hørte nogle af de her ting, så fik hun blod på tanden til at begynde. Før ville hun kun lave på engelsk, og så sagde hun, ja, vi gør det nu, vi laver den på dansk. Og en af de ting, der var mest... ud af. Der er jo nogle flere, men det er nogle af Dwaynes ting, som er sådan ham, der altid har puttet ilden ind. Puff, viser sig andre vejen. Ligesom jeg snakker om, at der er nogen, der går forrest. Og så siger han, hvis du ruller en joint, jeg ruller to. Fylder lungerne med røg. Det kan du tro. Eller også siger han, tjek mit guldur. Tjek mit fugl i mit guldbur. Prøv at sige, det er bare sådan nogle små ord. Det er sådan nogle legevers. Man aner ikke, hvad det betyder. Men alle har lyst, man har lyst til at sige det, man har lyst til at gå med. Så ja, det må være nogle af de ting. Ja. Altså, normalt, lad mig så siger jeg siger, jeg siger, tidligere op, du går tidligt i seng. Det er sundt for en lille bundedreng. Men hvor jeg kommer fra, der sover vi længe, Christianshavn, for det om natten, at vi laver vores penge. Jeg bor ude på staden, eller ikke på staden, men på Christianshavn, og... lige et stenkast fra staden, og så skulle vi synge om, hvor vi kommer fra. Dwayne kommer fra Værløse, hvor de har løbet rundt og kastet med sten, ikke? Jeg kommer ud fra Christianshavn, hvor vi står på skateboard over på staden og hængt, ikke? Og Lasse kommer fra Hillerød og Nødebo og sådan noget, hjemmeis og gunshots, ikke? Med hyggeligt parcelhus og sådan noget fisk der, ikke? Så det er også tre. Og Natasha, hun siger, Islands Brygge er min havn, og Lille T, det er mit navn. Og Lille T, hun kunne ikke finde ud af, hvad hun skulle have. Og hun havde så mange problemer med, om hun skulle stå frem og ryge, eller hun ikke skulle. Ja. Og du ved, jeg var jo med til alt det der. Ja, ja. Sådan noget, ikke? Det med nogle komplekser, eller... Hvor der er hele... Noget ting inde i hovedet, der foregik der, ikke? Der var altid folk, der sagde til Natasha, hvordan hun skulle være. Så sagde de, du skal stoppe med at ryge, og du skal dit og dat, og du skal her, og du skal være seriøs og alt muligt. Og, grunden, og jeg kunne mærke det, og så kunne jeg mærke, at hun var så stædig, hun var træt af de der, ikke? Altid mænd, der sagde det, ikke? Og så tænkte jeg, hvis jeg skal have hende til at komme over i mit studie, ikke? Så skal jeg lade hende selv bestemme.
Jeg skal lade hende ryge alt det fed, hun har lyst til, og jeg skal lade hende tage selv beslutningerne. Sammen med mig selvfølgelig, men jeg skal aldrig stå og være sådan en overproducer mand, der står sådan her, du skal dit og dat. Så det var min succes med hende, at jeg lod hende selv finde vejen. Sammen med mig selvfølgelig, jeg rådgiver hende og sådan noget, ikke? Og det kunne hun godt lide. Var det dig, der var 2 år ældre, eller var du hende? Ja, jeg er 2 år ældre. Du var hende? Ja. Så det skal man huske nogle gange, hvis folk, de skal... Nogle mennesker er stedige røvsparker, og dem skal man ikke prøve at fortælle altid, hvad de skal. Man skal lade dem gå ud og gøre deres ting. Og finde sig. Ja. Ja. Var hun det? Jamen, det var det. Og så var hun stedig lidt slukket. Røvsparker. Hun var en stedig røvsparker, ikke? Og så var hun jo også jockey. Ja, hun er... Da der var lidt sådan en tomgang i musikken, så tænkte jeg, så sagde jeg til, nu må du altså finde på noget. Hun har altid elsket heste, så hun dagen efter, så var hun i lære som galopjockey på Klampenborg Galopbane. Og hun fuldendte den trods det, og hun styrtede med en hest ret kort efter og brækkede hoften 6 steder og endte med at få kunstig hofte på øvrigt. Men hun gik helt normalt til sidst, og det generede hende ikke. Og det var nærmest lige efter, da hun for alvor tog fat på musikken. Ja, det var det. Ja. Men hun brugte alligevel 6 år på det der galopperi, og fik uddannelsen. Ja. Så hun er fuldt uddannet jockey. Men hun var også lidt slukket og ked af det, da jeg mødte hende. Hun følte, at det hele var gået i stykker. Hun var faldet af hesten, og musikken virkede ikke, og det hele var noget lort, og reggae var dødt og sådan noget. Ikke? Så sagde jeg, nej, prøv at høre, reggae er på vej op igen. Vi har Robert op. Hvad er Robert op? Ja. Kom med, så skal jeg kraftigt bevise dig. Ja. Så viste jeg hende et lille sted inde på Nørrebro, hvor der var reggae, ild i reggae og alt muligt fis og gang i nye bølger. Og wow. Jeg følte, at nu fordi der var så mange, der ligesom sagde, jeg lød som hende og så videre, så videre. De fik den samme stemning, når de hørte mig, som når de hørte hende. Så følte jeg lidt, at jeg har mulighed for ligesom at vise danskerne, hvad det var, hun havde startet på. Og ligesom integrere reggae som en del af dansk musikhistorie og musikkultur i en eller anden forstand. På baggrund af min stemme, kan man ligesom sige, ikke? Og med stor respekt for hende selvfølgelig. Så det er sådan, kan man ligesom sige, det blev sådan lidt unødigt i starten, der lavede nogle coversange, og så var folk sådan helt, det skulle da meget svært. Skrev min egen sang, og så tog det fart, kan man ligesom sige. Og nu har jeg fået etableret min egen karriere, og det hele kører, som skal gøre. Og mig og Warfinder Farfar, mange af de andre fra Donkeysound, har ligesom stemplet dansk reggae ind som en ting i forhold til musik. Jeg glemmer aldrig dengang, jeg sad og så Garfa, dengang klubben han havde udgivet en dancehall EP, og kom op og modtog en pris for bedste hiphop album, altså det pågældende år. Hvor klumpen så pænt sagde sådan, at jeg sætter der stor pris på prisen, men den skulle måske have været gået til nogen, der faktisk var inden for genre. Jeg har lavet en dancehall EP, så det er måske ikke noget for mig. Og det var dengang, der var det sådan helt nyt og grønt. Nu er det en etableret del af dansk musik, og vi sidder her og har afro, og det er en eller anden side, ikke? Altså, ja. Så legacy er levet videre, kan man sige, ikke? For lige at sige Natasha, jeg ved godt, jeg ævler meget, men Natasha ved faktisk en rollemodel i det der pigeudvalg, der er så lille. Du har en, jeg er så lækker, du kan aldrig få mig. Så har du en, der siger, Marie K. eller sådan noget, jeg er pisse klog. Så løber du lidt tør for rollemodeller i pigeverden. Der er ikke den der fulde hule. Og så kom Natasha og sagde, jeg sparker røv ligesom drengene. Og jeg siger tingene, som jeg mener det. Og jeg er en fucking sej pige. Og jeg skal ikke spille på min seksualitet. Og det var fedt. Og det mangler vi helt vildt. Den type. Den rollemodel, som er sådan der. Ja. Som er en stærk pige, som ikke bruger sin seksualitet, men som bruger sin fornuft og sin mening. Fedt. Ja. Super. Det synes jeg, det lød overvejet, at du havde tænkt over. Det har jeg tænkt rigtig meget over. Det er det, hun kunne i virkeligheden i forhold til så mange andre. Ikke, og det var det også, fordi hun var så dygtig. Hun var sådan dygtig. Men, hun var så fed, ikke? Og det var det, en lille pige, der voksede op og kigger på hende og siger hun, okay, den vej kan jeg også gå. Jeg behøver ikke at bruge 3 timer foran spejlet hver dag og kun stå der og have silikone i læberne og alt muligt fisk. Jeg kan også gå ind og sige til jer, fuck ja, jeg har min mening. Og det var smukt, og det var Natasha, og det var bare for fedt. Og vi mangler virkelig nye piger, nye Natasha'er. Ja.
nye piger, der ikke... Ja, hvordan kommer så nogen around, ikke? Altså, det var jo mere end bare, hvad er det? Nogle gange kommer de. Ja. Men nogle gange, så skal de også have et rolle. Altså, så er det, at der er sikkert nogle piger, der har hørt Natashas musik, eller set hende spille, og tænker, okay, måske kan jeg også gøre det, ikke? Vi har alle sammen brug for de der helte, ikke? Jeg stod og så på Phase 5 og Joachim, ikke? Og tænkte, åh, hvad, mand? Hvor er de svedige, ikke? Jeg ringede til Joachim, og sådan, han spillede trommer og DJ og producerede alt det, jeg også gør, ikke? Og jeg tænkte bare sådan, hvis han kan, måske jeg også kan, du ved. Så vi har brug for de der, nogen at se op til. Og vi lærer hinanden. Her står der noget. Nå. Each one teach one. Det betyder, at vi hver en lærer en anden en. Så vi skal lære noget hinanden, og vi skal have nogle ting at se op til. Sådan der. Fordi at så er vi i gang med at lave den album. Og sådan noget, som der allerede selvfølgelig var en stærk... Jo. Altså ikke, så de pludselig giver den ekstra... Men der er jo, det er jo så sygt, fordi det er også derfor, jeg kalder det eventyr, fordi de sidste vokaler til vores album laver vi inden, altså samme nat, hvor hun skal til Jamaica, ikke? Vi skal køre ind i lufthavnen. Vi kan lige nå at lave det sidste. Fordi så skal jeg... Meningen var, at jeg skulle have været med hende på Jamaica. Men vi var lidt bagud. Så skulle blive hjemme og mixe. Og så kunne hun tage det over. Så kunne jeg måske komme over 2 uger efter og hænge med hende. Men jeg havde lige det der album, der skulle laves færdigt. Og hun spiller det sidste ind i boksen. Hun er stiv, og hun brækker sig. Og så lægger hun vokalerne til det nummerne. Og så kører vi hende ud i lufthavnen. Ved at komme for sent til flyet. Og siger farvel til hende. Og mig hjem at lave. Og så får jeg jo at vide måske en uge efter, eller hvor meget det er, hun er død, ikke? Og så sidder vi altså med et helt album, der er færdigt nu, og nu er det klar til at høste, og hun skal ud og lave alt det der, ikke? Og så tager vi selvfølgelig beslutningen, at det skal ud alligevel. Det er jo færdigt jo. Ja. Men der var mange, der var sådan der, nå, skal I rigtig tjene penge? Og så siger jeg sådan, nej, nu må du stoppe. Pigen har lavet et helt album. Ja. Det er helt færdigt nu, hun lavede det sidste vokal. Hvad forventer du, at vi smider det i skraldespanden? Er du helt væk, altså? Men hun nåede jo aldrig det op kapitel. Hvor meget og hvor stort det blev, og hvor hjernedødt kæmpestort. Hun nåede lige en ting, hun ringede til mig fra Jamaica, fordi der var det der nummer, der hedder Calabria. Og så ringer hun og siger, farfar, jeg har lige fået at vide, at det her nummer, det er, springer ud af enhver bil i Miami. Og de siger, det går helt amok, og jeg siger, okay, fedt. Og jeg ringer så tilbage til hende dagen efter og siger, jeg har lige fået at vide, at vores single Ildebrand i byen er blevet ugens undgåelige. Så der var lige det lille, okay. Det første væs, og så død. Men det er eventyr. Ja. Hvis det havde været en måned før, havde vi ikke haft et album, eller 2 måneder før, eller... Ja. Forstår du det? Så derfor er det ret vildt, altså. Det er selvfølgelig ubeskriveligt, at hun er, så lang tid efter sin død kan samle så mange mennesker, og kan stadigvæk... altså bjergtage folk, fordi hun har jo nogle tekster og nogle musikalske evner, som jeg selvom jeg mor synes er ret fantastiske, ikke? Fordi hun skriver nogle tekster, som slår mange andre, fordi hun bruger sin stemme og sit danske sprog på en helt speciel måde, ikke? 10 år siden, ikke? Og, ja. Hvordan føles det så? Ved du hvad, det føles faktisk okay, nu, altså det føles, jeg vil ikke sige rigtig godt, fordi selvfølgelig vil jeg altid savne Natasha, hun betød rigtig meget for mig, hun var min anden halvdel, men jeg vil sige det også sådan her, vi holder en 10 års memorial i dag, det er derfor vi er her i dag, ikke? Og i virkeligheden er det 11 år, og det skulle have været sidste år, og nu er det blevet i år, og tiden, så skulle det bare være, men det bliver måske også den sidste i meget, meget lang tid, og det synes jeg, og det er helt ærligt over for dig, Boris. På en eller anden måde, er det måske også på tide at huske hende lidt på en anden måde? Altså, du ved, for mig. Tak for en aften med reggae-stjernen Natasha, der desværre døde for 11 år siden. Hvis I vil vide mere, så er der jo ingen grænser for, hvordan man i dag kan finde hende på Spotify, YouTube osv. Men håber I kan forstå, at det var en stor del af vores ungdom og starten på reggae og hiphop i Danmark.